Okay. Hej og velkommen til mig og min søns lille juleshow, fordi det er jo snart jul. Ja. Jeg vil have nogle gaver, far. Nu. Ja, det er jo så først om 2 dage, min søn. Jeg vil have gaver nu. Svend, undskyld, du får gaver, Svend. Ja, far går ned og finder nogle gaver. Undskyld. Det må du undskylde, Svend. Svend, du gør far helt børn, når du får det der anfald. Prøv at kigge ind i skabet, min gode ven. Så. Der er gaver til dig, Svend. Gaver. Det er et Batman-kostyme. Kan du lide det? Batman! Tag roligt. Kom her, Svend. Kom her. Batman! Roligt, Svend. Roligt. Jeg kan flyve! Jeg kan svæve med min kappe! Ja, jeg kan nemlig svæve. Nej, Svend, det kan du ikke. Prøv Svend, nu skal du. Far griber dig. Batman! Du kan ikke flyve, Svend. Du kan ikke flyve. Nej. Jeg kan ikke styre det! Min søn! Jeg er i haven! Søn! Kom herned til... Søn! Det var bare et mareridt. Det er jul. Søn, det er jul! Batman! Nej, søn. Nu tager vi lige roligt med det der Batman. Det hedder Batman. Batman! Far han går lige på toilet. Batman! Søn, far han er ved at skifte nu. Skal du ikke skifte toilet? Han er på toilet. Nu skal du ikke komme her. Okay. Batman! Ho. Nej, den stemme duer ikke. Hvad med ho. Ja, det er sådan der omkring, ikke også? Vi prøver ho. Ja, der var den. Jeg kan ikke gøre det. Ja, i morgen. Nu er det jul igen. Sæt dig ned, min ven. For nu er det julemandens juletime. Ej, jeg tror ikke, det var sådan. Ja. Julegave alle steder. Julegave alle steder. Det var godt nok et fæsent juletræ, de fik der. Julegave alle steder. Julegave. Ho. Det var ikke, nej, undskyld, ho. Ja, der var det. Hvor er min far? Det ved jeg ikke. Prøv at kigge i din gave. Nej. You shouldn't have done that. Hvor er min far? Det ved jeg ikke. Du må ikke skyde med den der. Det kan være farligt. Ja! Hov. Man skyder ikke efter julemanden. Jeg kan godt se dig. Du får kold næste år. Der er mange, der er kold. Slip. Den er sur. Det siger jeg til din far, det der. Nu lader vi det være. Jeg spiser din kage. Jeg kan godt sige dig, jeg spiser din kage. Jeg kan ikke svømme. Hold mig, knæk. Tak fordi I så med, og vi ses.